Hvad så, mand? Det er fandme nu, mand. Nu kører vi afsted på Ringsted. Vi skal bare lige besøge kage, tanke, og så er det mod Königsegg. Og så lige en butik i Sverige. Og så er det Norge. Så er det Norge, det er i dag. Det er nu. Det er lige nu. Norge. Alright. Miau. Jeg kunne betale 6 kroner for 6 booster, okay? Første tak. Out of money. Out of money. Ja, så kører vi videre, mand. Oh no. Jeg bliver altid overrasket over, hvor store de i virkeligheden er, som jeg Hvad så, mand? My job accidentally put 4,000 hours on somebody's time clock, and his check was 33k plus. He quit the next day, and now they can't find him. Hvad så, Christian? Ikke så meget. Hvad sagde du? Vi er i fucking Norge. Første stop i Norge. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det hedder der. Drammen måske? Drammen måske. Det gør det muligt. Hvordan har du? Skud. Tømmermænd. Udover det, så er det rigtig godt. Ja. Jeg har fucking noget i hovedet. Det er fuck. Men jeg har det også lidt godt. Er det i Norge nu? Oh shit. Miau! Er du galt? Det solgte det som mango. Wow! Oh yeah, oh yeah. Welcome to Norway, boys. Nå. Så er det afslutningen på den første rigtige dag. Jeg har ikke lige fået filmet så meget. Vi havde en hyggelig dag med Alexander i går, eller ja, også i dag. Men vi kommer frem her i morgen, skal vi bestige prædikestolen. I morgen er jeg på campen. Klokken er 11 minutter over 9. Vi er med at pakke lidt sammen. Vi skal ud og bestige prædikestolen i dag, så det bliver rigtig vildt. Vi glæder os meget. Oliver, Fride og Christian har ikke stået i prædikestolen nu, så det er nyt og spændende for dem. Så vi har en lille 3 timers køretur derhen, men det er sgu fint. Så der er lige udsigt her fra Norge af. Wow. Norway, boys. Bare det øje, det var crazy musik. Var det her, Jo. Så er vi sgu kommet halvvejs til prædikestolen. 2022. Her har vi det, boys. Fint nok. Det er lidt varmt. Ah. Ja, de trin der. Ja, det er sgu fedt. Ja, Udsigt. Dejligt vejr. Right, så den var random, ikke? Og det er 10. Vil du så starte, eller vil du slutte? Altså, vil det være normalt, eller vil du skulle klikke? Ja.
Ja, der kommer færdig.